Habe ich immer gesagt. Wir kleben nicht. Hallo. Hey Lukas, du bei? Oh Gott, da kommst du bei. Danke Lukas. Was will? Lukas, komm in Tour!
Baglæns, baglæns. Forfar, forfar. Sådan, fornuftigt, Anton. Kom på plads, Fyld. Tag lige på meter tilbage. Kom igen, videre! Tag Bjørne! Røg kommer, røg kommer! Godt, Nicolai! Hey! Prøv nu direkte på! Lyden! Godt bakket! Nicolai med lige frem. Nicolai med lige frem. Kom altså, kør ham, kør ham. Det er meget flot op, spilbyde. Det er rigtig flot. Vi var der nok, der så meget.